Vi har brugt dagen sammen med 100 tyske politikere, off-takere og industrispillere. Og viljen til at diskutere rollen for dansk hydrogen i tysk økonomi og tysk industri er helt klart til stede. Det, jeg tager med mig herfra, det er, at Europa i den grad har brug for at lave en fælles energinetstrategi. Altså bare tag Danmark og Tyskland. Vi har meget svært ved at blive enige om det her brintrør. Altså, hvordan er det så ikke på europæisk plan? Der er så mange ting, man bliver nødt til at blive enige om. Ikke mindst, hvordan man finansierer det, men også at få lagt en langsigtet plan. Så det synes jeg sådan set er noget af det vigtigste. Jamen, der er kun én vigtig ting, der skal løses herfra. Det er, at der skal opnås en eller anden form for enighed mellem den danske og tyske regering om at etablere en pipeline mellem Danmark og Tyskland. Jamen, ny kommission skal jo i den grad følge op på Mario Draghis rapport. Og hvad siger den? Jamen, siger koordinering og finansiering. Det er de to helt centrale ting, man skal være i stand til at omsætte til handling. Og det, der i hvert fald kom ud af den her konference, det er jo så hensyn til finansiering. Hvordan gør man det så i praksis? Der blev nævnt forskellige ting. Der er jo så den europæiske investeringsbank, der kan gå ind og finansiere dele. Så er der også den private sektor. Og så må man jo heller ikke glemme, at så er der EU's budget. Men det bliver jo en af de helt vanskelige diskussioner, der kommer i en ny kommission. Det er, hvordan skal man skrue EU's nye 7-årige husholdningsbudget sammen? Og der kommer energi til at fylde betragtelig rolle.